Velkommen til Jeg har faktisk lavet en rigtig god dans. Og og så tager vi den anden side, og så hiver vi den. Man gør det færdigt, og tilbage samtidig. Ja, så må jeg lige, ja, ikke? Så Bella, hun får frem og tilbage, fordi... Jeg skal have det lige. Er der Mathias? Mathias er lige Mathias. Næste side. Ja, også to. Om vi kan være alvorlige, uden at grine. Ja. Og det kan vi godt. Det er like os, like os. Og I stiller spørgsmål. Det kan I bare gøre sådan lige når I har lyst. Så stiller I bare spørgsmål, og så svarer vi på dem i en video sikkert. Og nej, man må altså ikke gøre sådan her nedad. Nej, man må ikke dislike. Det er kun opad, ja. Og vi har også en brevkasse, hvor I bare skal skrive ting og sager. Ja, og det er på adresse... I bare skrive det i kommentaren. Ja. Jeg tror faktisk ikke engang, vi har en adresse. Ja, det gør. Så os to.